Han strækker armene, når han passerer. Murden eller noget. Det er sådan lige præcis. Skal du se, han strækker? Skal du være hurtig på den der? Tre minutter. Hvis du ruller upside down og løber ind, så er der fuglås. Skal arbejde, Mads. 2 minutter. Træk ham ned til dig. Skub på hans knæ, skub på kædet, så han ikke lige slags. Yes, sådan der. Ja. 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 Ja.